Jeg husker tilbage i Amsterdam, 9. klasse, på folkeskoletur. Jeg husker den første hashrus på coffeeshop. Den følelse af lykke, uden at være lykkelig. Jeg husker det ekstreme ædeflip og et grine over ingenting. Jeg husker mit første bad trip og følelsen af at gå med døden i hånden. Jeg husker, at jeg vågner dagen efter og starter ud med en joint. Jeg husker min første streg coke. Mit livs lykkes klimaks fuldført på 30 minutter. Jeg husker trangen til mere. Jeg husker dagene efter, hvor himmel og jord står i ét. Jeg husker at aldrig glemme, hvor dårligt jeg havde det. Jeg husker, at jeg var på vej til ikke at have det godt. Jeg husker, at jeg nok ikke klarer den ved bare at give den gas. Jeg husker, at hvis du tager et eller andet, der gør, at du tænker positivt, men når du på et eller andet tidspunkt får en mega nedtur, kan det hele styrte rigtig hurtigt.